Hej og velkommen til Radio 24/7. Klokken er 8:05, og i dag skal vi snakke lidt omkring ekstremsport, omkring hvordan en ekstremsportsudøvers hverdag normalt ser ud. Så med os i studiet har vi i dag Kim, som er faldskærmsudspringer. Hej Kim. Godmorgen. Så, du er jo ekstremsportsudøver. Hvad vil det så sige? Jo, der er mange forskellige måder, man kan være ekstremsportsudøver. Men det vil egentlig bare sige, at jeg dyrker sport, som har andre rammer end de fleste andre. Jamen, hvordan begyndte din interesse for ekstremsport? Jo, jeg havde en periode i mit liv, hvor jeg var ret trist, og jeg ville helst ikke ende op med en depression. Så jeg gjorde så meget som muligt for at holde mig i gang. Og så endte jeg bare med at elske det her adrenalinrush, som man får, når man laver det, jeg laver. Kan du uddybe det med adrenalinrushet lidt? Jo, man får sådan en livsglæde af det, kan man vel godt sige. Det er bare så spændende ikke at være sikker på, hvad der skal ske. Kan det ikke også godt være lidt skræmmende nogle gange? Jo, de første par gange var det rigtig skræmmende, men man vender sig til det. Og så synes jeg også, det sætter hverdagen i perspektiv, når man gør noget så ekstremt som faldskærmsudspringning. Hvornår startede du så med ekstremsport og sådan noget? Det er snart 8 år siden, så jeg har virkelig synes, det var fedt. Men derfor har jeg også haft lidt svært med familieliv og så videre, på grund af min hverdag er så spontan. Hvad mener du med sådan spontan? Spontan på den måde, at det ikke lige hver dag, at vejret er godt nok til at gøre det, jeg skal. Det gælder ikke kun for faldskærmsudspringning, men også for meget andet. Det er ikke hver dag, man bare lige kan gå ud og gøre det. Alting er jo nødt til at være perfekt. Og så bliver man jo nødt til at smide alt, hvad man har i hænderne. Tror du, der er andre grunde til, at folk begynder at dyrke ekstremsport? Ja, det er der nok. Der er mange, der gør det for at skabe en identitet. Fordi man hellere vil have, at ens identitet er en spændende person, der udøver ekstremsport, end en, der måske bare sidder på kontoret hele dagen. Eller også gør man det for at fortælle om det senere. Så bliver man jo lige nødt til at fortsætte, så man kan få flere historier og oplevelser. Man kan ikke bare blive ved med at fortælle om den samme historie om dengang i 1997, da man løb et maraton. For at vedligeholde identiteten er man nødt til at sætte sig nye og historieværdige mål. Hvad siger dine forældre til, du startede alt det her? Jo, i starten synes de, det var for ekstremt. De ville ikke have, at jeg risikerede mit liv på den måde. Men efter lidt tid blev de vant til det. Nu tror jeg mest, de er bekymrede for mit sociale liv. Hvad mener du med det? Jeg har mistet mange venner på grund af denne sport. Og som sagt før, er min hverdag bare lidt for spontant til det med venner osv. Tak! Det var så interviewet med Kim, som er faldskærmsudspringer. Og jeg håber, I kan lide den næste sang, for den er personligt valgt fra studiet. A scrub is a guy that thinks he's fine, is also known as a buster. Always talking about what he wants and just sits on his broke ass. So, no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your